Det bedste er jo nok, at vi er et sammenhold i klassen. Vi holder sammen, vi forsøger så vidt muligt at lave noget sammen herude, og vi kan have det sjovt med hinanden, vi kan gå og drille hinanden. Vi kommer alle sammen hver forskellige steder fra, men alligevel er vi, fordi vi er inden for samme brand, så har vi samme erfaring på hver vores måde. Og jeg går rigtig meget op i biler. Jeg har selv haft biler, hvor jeg har skruet i, så det her med, at det alle sammen kan kombineres lige her på den her skole eller andet inden for den her uddannelse, det synes jeg bare er det fedeste ved det her. Vores lærere de er faktisk rigtig gode til at tage det her Toyota, som de skal tage ind i vores undervisning, og så lige få det flettet ind i selve vores undervisning på den måde her. Vi går og hygger os og snakker rigtig meget på skolen, men også efter skole, hvor vi er ude og laver alle mulige aktiviteter også. Så som at være nede og spille stikbold i undergrunden på vores erhvervskollegier. Vi lærer rigtig meget om Toyota, som vi jo også går og skruer på i hverdagen. Og så det der med, at vi bor på erhvervskollegiet, at man får en bedre smag af, hvordan virkeligheden nok også kommer til at være lidt ude i fremtiden for en. Det synes jeg er meget fedt.